Velkommen alle sammen til, til en lille ny serie, vi vil prøve at lave sammen med Magnus her. Sig hej Magnus. Hallo. Vi vil lave en lille leveling serie Let's Play med de to flotte mennesker her. Mm. Vi er Walkens. Nej. Vi er Walkens. Vi er Walkens. Jeg har taget første quest. Ja, hvis I kan have. Ja, det skal vi da også. Og vi tager det med, Nå ja, du har sgu også den der. Så to sekunder, så fremkalder lige min. Level it mount. Og vi tager med her, Lume. Bare for vi ikke er de samme steder i 100 formler. Don't kill anyone. Ja. Hvad er det? Sig mig, er du ready, eller hvad? Så er vi gang. Jeg skal lige have den her. Sådan der, så skal jeg. Okay, vi flækker dem. Hurra! Okay. Vi one-shotter mig her i starten. Hurra! Er det ikke det, at man skal... Nå, der skal man bare trykke. Tryk på døren. Gælder det for os begge to? Hvis du lige har fået to nu. Ej, det har jeg ikke. Nå. Jo, home is evacuated, ikke? Jo. Jo, det har jeg klart. Okay, super. Jamen, så mangler vi en mere. Jeg skulle ikke... Jeg glemte at samle dem op. Ej, det er lækkert at have det mount her. Det er fucking sygt, det. Tænk det, det går alligevel lige lidt hurtigere. Ja. Jeg har en home invasion herovre. Så gør jeg. Nå ja, den tager du bare. Ja. Jeg har lige autoloop på. Og vi tænker bare quest igennem det. Ja. I stedet for at køre rent dungeons, fordi det er ikke så spændende. Så yeah, let's go. Jeg tror det er måske en god idé lige at klare nogle af dungeons en gang for at lige at få klare questen ind i dungeons. Glante. Vent lidt, ja. Du er helt oppe her. Jeg Hvor langt er du? Jeg skal bare træne ind. Nice. Hey, jeg har fået charge. Yeah. Fanden, hvor skal vi hen? Yeah. Vi skal over til Military District. Corruption. Yeah. Det er den eneste, du kan gå og bruge nu. Du behøver ikke bruge andet. Ja, jeg har heller ikke tænkt. Godt. For det ville være dumt andet. Fuck, det er sygt, at vi har fået mounts. Hvad sker der? Det er så fedt at have levelet lidt mounts. Men det er også lidt sådan... Ved sådan ja, ikke helt, hvad man tænker over. Jeg har problem med det. Altså, jeg har set det... Selv Walkens start, så hun har set et par gange efterhånden. Så. Ja. Det var nok langt til siden, men... Ja, det er faktisk... Jeg tror faktisk, det er faktisk flere år siden. Sidste gang, jeg lavede en Walken, det var i Kata. Ja. Og så fik man til at være sådan 14, og så tænkte jeg, at du kan ikke glemme det, kan du? Nej, jeg havde faktisk en druide. Nå, som jeg... men levelede du ham som warden? Ja, jeg levelede ham, og så lavede jeg ham om til trold. Og nu er han nightelf. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det level han var i. Jeg tror faktisk, han var halvhøjt. Han var i 85, var han ikke? Eller ja, tror han var 80 eller sådan. Hvor fanden skal vi ind? Nå ja, vi skal op og holde de der wargens tilbage. Vi skal bare lige... Dør her. Ja, jeg vil. Hej der, buddy. Level up, level 4, oh yeah. How the fuck is you level 4? Er du ikke det? Nej. Hvad fanden, har jeg mere et eller andet på? Man... Så ja. Du har chest, bag. Vi har lige meget. Hjelm. Bukser. Nej? Jo, vi har lige meget. Skulle da underligt. Det er bare sådan fucking cheater, man. Åbenbart. Den der quest kan jeg huske. Det er en af de eneste quests, jeg kan huske. Fucking nød, man. Fra Walkens sted. Holy Jesus, så flyver det der bare ind med Walkens her. All of the Walkens.
Og jeg tænker, at jeg skal være tankspec, når jeg kommer i 10 engang. Jeg ved ikke, hvad du skal være. Nej, jeg spiller ikke så meget Warlocks, det er ikke så meget styr for. Jeg tror, Destruction, det vil blive kedelig i længden. Ja, men jeg overvejer også Affliction eller Demonology. Affliction, det er faktisk meget cool. Ikke bare et all the... Det er jo til jer. Mordots! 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 Here we go. Men jo... Det er det. Demonology, det er faktisk meget cool. All of the dots. Det levelede jeg med... fra 90 til 100 med min Warlock. Så det er faktisk meget cool. Yay. Yeah. Oh, what the fuck, hvor blev han af? There we go. Han swaggede bare ud over det her. So han tænkte bare, glem det. So much swag, I can't even. Du kan ikke glemme det, mester. 45 sekunder. Ja, ja. Måske skulle vi have sat tid på, hvor lang tid vi har spillet. Eller hvor lang tid vi optager. Ja, yeah, det er faktisk en fin. Jeg ville ikke have været en god idé. Jo. Hvad fanden, vi tager bare... øjenmål. Står det ikke på preps? Nope. Jeg tror det i hvert fald ikke. Nej. Står det ikke, hvor lang tid du optager på preps? Nej. Are you sure about that? Ja. Jeg er helt sure. Sure. What? Lige et pro leveling tip. Hvis du har en ven i level 100 eller bare højt op, og du har selv en fyr i level 30 eller over, så kan du level meget hurtigt i en raid, der hedder Ruby Sanctum. Nå ja, det er jo det, vi lige har gjort. Yeah. Mythbusters. Vi skal se, om det var rigtigt. Ud her. Hæ? Huh? Herovre. Kan vi sgu ikke få den? Kan vi da? Åh. Oh. How the fuck? Sådan der. Kom så, Mount. They see me rolling. They hate you. Jeg synes, det er cool nok, at man ikke selv kører den, eftersom man ikke selv har lært at ride endnu. Ja, yeah, det var også det, der var meningen. Det er meget cool. Tap den i, babyen. Hæ? Huh? Tap den lige. Sweet. Sins. Det er sins. Ej, det kan vi blive bit. Oh my god. Vi er blevet bit nu. You were bitten by nu har vi the dog. Oh ja. Yeah. Og dernede har jeg magien. Lurker. Hello. I got two, man. Du kan bare bruge den der magi der, så finder den ikke. Tror jeg. Ja, man skal bare være tæt nok på sådan. Okay, vi mangler ikke mange. To. Sådan der. There we go. Nice, good job, lad af. Pow. Jeg går bare ned og completer. You're bitten by a wall. The wound looks minor. Maybe it will go away over time. I hardly doubt that. Well, that's where you're wrong, bitch. Bitch. Excuse me, no. Doom, doom. Oh, look, mom, I'm on a horse. I'm on a horse, bitch. Gør lige hestene, de er bare pisse ligeglade med Lee Wongens her. De er bare tank mode. Der er også lige lovlig. Lige pludselig lige lovlig mange. Ja. De kommer sådan rimelig hårdt. Prøv lige at tjekke, hvor mange der er. Hvorfor kan man ikke bare gå direkte ind og ødelægge dem alle sammen? Det er ikke nok swag. Tydeligvis ikke. Ja, en cutscene, som ikke kan springe over. Hvorfor kan du ikke vide? Den cutscene, den kunne jeg ikke lige sige. Nej, tak. Nej, det kunne jeg heller ikke. Der var bare noget, man ikke. Hvis det er der vej. Har du set, der står Pwn der på Ja. Det gør det også på den normale motorcykel. På den på den hårde version, så står der Time, og så lige noget Time, og så er det Money. Time is money, ure. Friend. Ure, så give us money. Time is money, friend.
Faktisk ret cool sted det her. Hvor... Hvordan skal vi? Nu skal vi på The House. Hvor fanden er den? Nå, der er den. Og så skal vi bare sætte ild til den anden sammen. Det lyder easy. Og så når vi er i gruppe sammen, så det går sådan 100 gange hurtigere. Mm. Vi puller dem alle sammen. Men du skal bare på hesten. Mm-hmm. Jeg er sgu da op på hesten, ikke? I'm on a home. Hvorfor er vi sådan allerede færdige nu? Ja. Kan vi egentlig dræbe dem med den her? De er faktisk sådan ret tough guys, dem her. De rider bare igennem alt det her. They don't give a fuck. Balls of steel. Kæft, der er mange, mand. Yeah, han det. Det var da vildt. So many, I can't handle it. So many possibilities. Yeah, hold da kæft, så stormer de bare op. My god. All of them. Sådan. Wow. Det tror jeg i hvert fald ikke langt. Skal vi ind, let's go. Nej, en fin potplant. Let me just get my in. Oh yeah, get that shit, nice. Hvad hedder den? Pimpin. Pipmat. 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 Noise. Hvad hedder din swag? Min imp. Mm-hmm. Den hedder luft. Så vi du ikke havde nogen imp. Ah, hej. Sindssygt. Sinds. Damn, damn. There we go. Easy. Oh my god, they're all in here. No shit. Sure. Smell of han har en cool svær ham der. Mm. Wow, hvad sker der? En cutscene. Maybe war games. Oh! Og nu er vi i dark flag. More like swag flag. Lord god. Så regner det. Hvem fanden kommer så? Jeg ser cutscene, by the way. Det gør du bare. Det du er også dig der. Lord. Det er en ret underlig grafik, den cutscene her. Look at what you've become. But it's pretty cool. Those curses. Fuck, nogle fede briller. De er fucking swag. Yeah. Dem vil jeg faktisk gerne have. Nu står han bare og taler shit mod os, eller hvad? Nej, de står og diskuterer, om man skal slå dig ihjel eller ikke, sådan. Jamen, i cutscene. Ah. Oh my god, vi trådte i en bjørnefælde. Ja. Yeah. Jeg har faktisk aldrig set den her cutscene. Den er rigtig fed. I must ask. It's actually ask. Pretty nice. Oh my god, denied. He got knocked out. Fuck out. Jeg vil gerne have hans briller. Ja, det var pænt for dig. Jeg venter bare på dig. Jo, jo. Jeg tror, den er færdig nu. Jo. Så skal vi lige tale lidt om dig. Så blev skærmen sort. Hvad er Can't see. Oh, there we go. Can't see for sure. Oh my god, moms, vi er... Walkens. Skal lige finde på ordet. Da. Hvor lang tid tror du vi er optaget? Ja, det skal ikke. 10 minutter, 4 minutter, ja. Bare tage en pause her, tror jeg. Ah, nej. Okay. Kan du ind? Ellers så kan vi bare dele det i to. Ja, lige præcis. Oh, en cutscene jeg ikke gider se. Oh shit, vi bliver angrebet, Magnus. Af to. Fuck that shit.
Fuck, de havde ingen chance. Fuck this shit, I'm out. Excuse me please, I'ma just grab my stuff and leave. Fuck this shit, I'm out. I don't know what the fuck just happened. Se, det er Martin, der kører i vores Franklin Martin. Vi nakker de der ting der selv. De der store dem, så der gider vi ikke til at slamme bombe op. Nu nakker vi altså bare. Har du set Transporter? Nej. Tror jeg ikke. Det er sådan Jason Statham movie. Nej, det har jeg ikke. Nå, okay. Der havde han Frank Martin, ja. Det er også derfor, han havde Frank. Lidt ordspil på det. Hvis du bruger de fucking... Jamen dem pludselig ikke, vi nakker bare dem her selv. Meget sjovere. Men nej, fordi vi skal kaste den på dem. Ja, det skal man rigtig faktisk. Fuck. Jeg har en hernede. Også. Nice, lad af. Det er der faktisk egentlig ret irriterende, man skal ikke kaste på dem. Ja, det er det nok. Har du en nakke en? Jeg er i gang. Okay. Jeg lige kaster en på en. Og så skal du bare slå på ham en gang. Bitch. Mener jeg. Okay, vi mangler en nu. Jeg har lige sat en på en. Ja. Har du nogen? Ja, jeg har en på en. Ham der? Okay, super. Critter du lige det der? Ja. Holy shit. 166. Det er sådan halvdelen af hans liv. Hvor meget er ekstra gav? Det er jeg faktisk ikke mærke til. Hvor fanden løber ham derhen? Han sejler. Det er Need for Speed. I got the Need for Speed. Wow! You know what I'm saying? Yeah. You know what I'm saying? No. No, you don't. Oh, I'm sorry. Cause you ain't got this shit, nigga. Nå, vi skal noget. Hold til sovsa. What? Yeah. What? I say what, if I what? If I said next though, yeah. Yeah. I say what? Det var i hvert fald cool den første gang. Yeah. Jeg kan huske, jeg havde en Warren Warrior, selvfølgelig. No heirloom, godt nok. Og så gik jeg i en battleground lige da jeg kunne. Level 13 engang. Mhm. Fik jeg en 17 2 score eller sådan noget, uden heirloom. Damn. Ja. Jeg har lige snakket med James. Nice. Så snakker jeg en foot soldier. En fodsoldat. Ja, der er sådan en pige inde i de her skure, mener jeg. Der er en her. Er der ikke en inde i huset? Jo, jeg tror faktisk, der er to inde i huset, måske. Jeg er inde i huset, hvis der er. Ja. Husk, at du har det dark light der. Har man det? Når ja, det er Rachel. Ja. Hvad fuck tror du, det var? Jeg tænkte en gang. Det gør jeg ikke så tit heller. Men... Ej, det er... Kan man godt høre. Jeg har talt med Sin. Ja, sådan der. Ja, vi har snakket med dem alle sammen. Nu skal vi bare nakke. Vi skal bruge de der katapulter der. Glem det. Jamen, vi skal jo på skib. Nå ja, sgu da. Ja, du har ikke så meget valg alligevel. Wahoo! Jeg tager den skib. Okay. Det er en god idé det der. Så splitter vi os. Det er smart ting. Ah, fuck! God fuck. Damn it! Hvad nu? Bare det sted jeg landte. Nå. Jeg er lige faldet i vandet. Are you retarded? Jeg blev ramt af sådan en ting på vej herover, så... Ja ja. Ikke så godt. Ja. Fuck, det er sygt at vi har allerede mounts. Jeg kan slet ikke fatte det. Det er fantastisk. Det er fucking lækkert. Jeg ved ikke om... Åh, det tæller for mig super. Men har du ikke nakket ham? Jeg kom sådan lidt skævt op. Okay. Jeg snakker bare... Jeg kan godt gå derop, hvis jeg... Nej, jeg har en her. Okay. En machine herovre. Og... Boom, den der må du.
I'm flying. Hvad fanden er han? Nedunder. Ja. Captain Morris. Og husk, det skal være tæt på, så deres telefon. Ja, jeg er på skyet nu. Jeg gør det. Han er død. Ja, jeg gør det. I got it. Brand. Okay, man. No, sorry, sorry. Don't say sorry, piece of shit. Wait, what? Wait for me. Og det fede er, at heirlooms, de går op til level 100 nu. Hvis du fuld af dem. Ja. Dem, du køber, de går kun op til 60. Ja, ja, men så kan du opgradere dem til level 90 og sådan noget. Men 60, det er lige lovligt lavt, synes jeg. Ja, det kunne godt være 80 sådan ja. Og så skal det være så dyrt at opgradere. Det forstår jeg ikke. Ja. Altså 5.000 guld for at opgradere våbnet op til 100. Ja. Det er altså lige der meget, synes jeg. Ja, det er måske lige peberet nok. Og vi skal ikke herop. Nej, det skal vi ikke. Whoopsie daisy. Whoopsie daisy. Hvad siger du? What? Damn. Når du hopper, så din forlæg den drejer. Drejer? Whoops. Og så... Meow. Åh, jeg har fået handsker. This is fucking awesome. This is fucking awesome. Det kan være, det er... No, I'm gonna burp sometime. Tror du, det er slutningen nu? Ja. God første episode for mig. Kom tilbage til mig, så. Så afslutter vi den her over. Cool. Your mother is in the basement next door. Get to her now. Okay, done. Okay, still up. Whoops. Går lige herom. Så yes. Håber I kunne lide første episode. Ingen anelse hvor lang tid den er. Var. Men hold op, nogle fancy ting du gjorde der, Magnus. Du ser så den ser så glad når den gør det. Okay, prøv lige, vent lige. Au, der er ikke der. prøv lige, hvis jeg gør sådan her, så gør det. Tag hjælp med, eller hvad? Jeg skal bare... Jeg skal ikke sætte lige ud. Den der mund der. Nå. Håber I kunne lide det alle sammen. Og så ses vi næste gang. Ha' det godt. Så skal du også sige farvel, ikke? Bitch.